Hej og velkommen til Kryptokanalen. Der er lige et par hurtige opdateringer. her. Vi kigger lidt på Crypto Adoption, på MicroStrategy, på Cardano og The Fed, og så kigger vi på markedet. Coinbase går ind i Holland med centralbankens godkendelse. Det er en amerikansk baseret krypto øh, Den er det er en af de største. Den havde i hvert fald på et tidspunkt her ca. 12% af alle kryptoer i deres varetægt. Det er overvejende for institutioner og big money, fordi deres fee de er forholdsvis høje, i hvert fald når du skal ind og ud af børsen. Og så har de ingen staking rewards, det vil sige, at du får ikke renter af dine din, øh, mønter på Coinbase. De har været i gang med at, at lave det, men øh, så kom den amerikanske Security Exchange Commission og sagde, at hvis I går den vej, så bliver der lagt sagerne. Øh. Centralbank har nikket til, at EasyPay de må lancere deres 5.000 betalingsgateway i landet. Det er crypto-adoption. Det er 70 -øh, forskellige kryptoer, der kan betales med, og det er... CZ her, uh, chefen for Binance, han har noteret sig, at EasyPay Kryptosystemet, det er det første regulerede og godkendte kryptobetalingssystem uh, i Mellemøsten og Nordafrika. De har selv fået flere godkendelser, uh, hvad hedder det? Binance? Kategori 4 godkendelser, det er anti-money laundering, altså hvidvasker penge og sikkerhed osv. Det er jo ikke finansielt rådgivende, men jeg står virkelig i kø for at købe nu med de penge, jeg har til års, når nu jeg har betalt min strøm og alt det her. Michael Saylor, han brugte de første 30 år af sit liv på øh, at drive forretning og tjene 30 millioner dollars. Kom i krypto. Han begyndte at købe krypto her for nogle år siden. Da han fik den her tanke og den idé og kiggede på, hvordan krypto det udvikler sig, så brugte han fire timer på at rejse yderligere 30 millioner dollars, som han har kunne købe bitcoin for. Det er jo selvfølgelig andele i det i MicroStrategy. Man køber andele i MicroStrategy, som investerer i Bitcoin. Det er 6% afkast. Det er den bedste investering øh, nogensinde, ifølge Michael Saylor. Altså, det kan være meget sjovt at høre på noget af det, han siger. Han er Bitcoin-maximalist, skal man huske, når han øh, siger mange af de her ting, øh, han siger. Ja, ja jeg synes, han er meget cool. Men jeg er jo ikke nødvendigvis enig i ham i, at... Øh, det eneste, der fungerer, det er bitcoin. Han køber kun bitcoin. Det, er, det mener jeg er for risikabelt. Han er gal eller genial? Vasil, Cardano Vasil Upgrade, den er lige om hjørnet. Det er, ja, det er lige ved at ske. Jeg ved ikke lige præcis, hvornår det sker. Jeg har været inde på Cardanos hjemmeside, jeg kan ikke rigtig finde noget i deres nyheder. Der er ikke noget, der er dukket op endnu, så den er ikke live nu, men det skulle være her inden for de næste 12 timer eller sådan noget lignende. Det er en upgrade, der gør, at, øh, at den bliver nemmere at skalere. Den kan lave hurtigere overførsler. Det er endnu et skridt på vejen på Cardano's øh, fantastiske blockchain. Jeg gætter på, at man får en øh, by the rumor the news, lidt ligesom vi havde med Ethereum, så jeg gætter på, at i morgen så begynder Cardano at falde. Det vi har ventet på længe her, det er jo, the Fed meeting, hvor de beslutter, om de hæver renten. Der har været bud på, at den skulle hæves 75 eller 100 basispoint. Det blev så til 75, det vil sige 0,75 procent hævede den amerikanske nationalbank renten. Det gjorde, at uh, S&P 500 aktier de fik et ordentligt hak i tuden og faldt. Det ramte selvfølgelig også kryptomarkedet. De følges meget af, de rimer lidt nu her. Hvis kigger på markedet, så bitcoin er nede på 18.982 Ethereum, 1.273 dollar, begge dele. Øh, ja. Kigger vi på markedet her, på den ugenlige, jamen altså, vi er jo rød. Vi har haft, øh, vi er langt nede. Vi er ikke så langt nede, altså hvis vi kommer ned her på 300 week moving average, så ender vi på 17.400. Det er ligesom, vi havde en week ned her tilbage, da øh, Terra Luna gik øh, gik rabundus. ja det kunne man godt forestille sig at vi kom derned igen. Det er øh, ja det må vi se. Der er flere der melder at bunden er ved at være nået. Øh, jeg er ikke så sikker, når man kigger på det makro. Rusland, Ukrainekrigen, der bliver rasne med sablerne både her og der. Vi har energikrise, vi har Kina der står for nogle udfordringer vi ikke har set. Øh, mange, mange år. Deres boligmarked er ved at kollapse. Her har vi Ethereum. Vi kigger på Ethereum. Det er sådan samme sag. Vi ligger her for muligvis support. Har noget support her på 200 uger. Moving average, men vi uh, ja. må se om den klarer sig. Altså jeg vil sige, at hvis den kommer ned på 1000 dollar eller derunder, så kommer jeg i hvert fald til at skubbe nogen op. Ellers så kører jeg. Ja, jeg har måske lige sagt, men uh, jeg kører jeg jo ugenligt. Kører jeg Ethereum? Jeg er nu her, når. Cardano er færdig med den her hard de er i gang med Vasil, som vi omtalte lige før, så begynder jeg at købe Cardano. Så tænker jeg, at jeg skal købe Ethereum, Cardano, hvad skal jeg mere købe? Jeg skal købe nogle XRP, Solana, og øh, ja, så ved jeg ikke, hvad jeg skal købe, men på ugenlig basis. En lille smule værd. Så er jeg ligesom dollar cost average er ind. Det er ikke sikkert bunden af noget, men øh, mit bud er, når vi kommer i bullmarkedet igen her, det er selvfølgelig ikke finansiel rådgivning, så gælder jeg på, de fem mønter, jeg lige nævnte her, fire eller fem, hvor mange det nu var, de kommer til at 10x'e. Nogle af dem kommer til at 20x'e. Mit bud er der, at Solana, når vi kommer til næste bullrun, specielt hvis de har fået styr på noget af deres øh, kode, vil jeg sige, så kommer de der op på 300 dollar igen, hvis ikke de kommer op på 500 dollar. Det vil vise sig. Det er... Øh, ja, der er ikke så meget, men derfor så har jeg ikke de store bekymringer man kan sige, hvis jeg nu køber eksempelvis Ethereum på 1000 dollar, eller nu her på 1200 dollar, det kan da godt være, at den falder til 600 dollar. Jeg bliver meget overrasket, hvis den kommer under det. Rigtig, rigtig meget overrasket. Det har jeg svært ved at se for mig overhovedet, øh, hvis den kommer helt derned. Men øh, hvis den gør det, ja, men så kører jeg da bare lidt mere. Min, altså, jeg er slet ikke i tvivl om, at den kommer op og rammer de der 20-40.000 dollars. Måske 20.000 dollars i næste bullrun. Måske mere. 30. Det ved jeg ikke. Men øh, mit, altså jeg er da helt overbevist om, at Ethereum kommer til at koste 40.000 dollars, inden at den øh, muligvis bliver overhalet af nogle andre kandidater. Det kunne være Polkadot, det kunne være Cardano eller Solana. Hvad ved jeg? jeg gætter jo på, at, øh, at Ethereum den, øh, bliver ved længe nu. Rigtig længe, men den kommer ikke til at være den eneste spiller. Det er jo derfor, jeg også investerer i noget andet. Ellers kunne jeg smide alle pengene i Ethereum. Sidste gang, vi snakkede om Ethereum, om sharding, øh, der fik jeg blandt charting og slashing godt sammen. Altså slashing, det er, når man øh, får taget øh, nogle penge, fordi man opfører sig dårligt som pool administrator. Nogle af de penge, man har lagt ud, som øh, dem kan man få slashed. Man kan få taget af dem, hvis man, øh, hvis man prøver at svindle eller at lave noget andet. Charting det er, når øh, en Ethereum blok, den bliver delt op i mange andre øh, mindre enheder, som gør, at man kan, øh, hvad kan man sige, beregne øh, og lave transaktionerne meget hurtigere. Ja, det går lidt op og ned. Der er flere, der, øh, der er flere, der taler om, at bunden er nået nu. Der er flere, der taler om, at øh, verden er på vej. <laughs> oh. Hej, det er Henrik. Hallo? Hvor er det? Is it investment or something? No, oh, sir, I'm no, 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 sir, no. Don't answer to the calls like this, okay? I'm calling you from the investigation department of the Gene Market Recovery. You got I'm not interested. In the... Så vil jeg lige sige her til sidst, at øh, det var jo meningen, vi skulle købe i dag, men knægten han er på arbejde. Så øh, det bliver formentlig i morgen eller søndag. Det må vi se. Jeg har også, øh, jeg modtager ugenligt flere opkald fra folk, der vil hjælpe mig med at få mine stjålne kryptoer tilbage, eller det er nogle hemmelige agenter, der arbejder på en sag, og de vil hjælpe mig med at få mine svindlede kryptoer tilbage, og så videre der. Jeg siger pænt, jeg er ikke interesseret, det er typisk på engelsk, og så lægger jeg bare på. De har kørt en konstant talestrøm, så jeg venter ikke på, at de siger pænt farvel. Og jeg får også mails. Jeg har selvfølgelig også været ude på alle mulige mærkelige børser. Og jeg håber ikke, at alle mulige får lige så meget skrammel, som jeg gør. Men øh, jeg vil sige, uanset hvad, så er der ikke nogen af de børser, som vi i hvert fald har introduceret her fra kanalen, og jeg tror heller ikke andre børser, øh, der beder om ens password, eller ens kreditkortnummer, osv. Så hvis der er nogen, der gør det, så kan man med det samme sige, det her det er svindel, og så sørge for at lægge på. Der er ikke mere svindel i krypto, end der er i alt andet finansielt, eller ikke finansielt, der hvor der er penge, der er svindel. Men øh, når man er i sådan noget her, som er måske ukendt territorie for flere, så er det måske nemmere at hoppe på, når nogen de ringer til en. Det vil jeg i hvert fald fraråde. Jeg tror, det var alt herfra. Tak for nu.